Den 2. oktober. Bufo er taget på natdyk ved Sandkå Strand. På klippet her finder Asger en pighvar, som desværre smutter fra ham. Men med lidt hjælp blev pighvaren dog fanget til sidst. Pighvar, er det ikke det? Er det stort nok? Jeg ved det ikke. Altså mindstemålet er 30 cm. Skal vi bare sætte den ud igen, så vi kan finde en, der er større. Ja, fedt. Godt set. Tak, tak. Perfekt jo. Vil du sætte den fri, så får jeg lige en fed video af dig, der sætter den fri. Nej. Fedt nok. Her finder Noah den nye foreningsrekord i skrubbe. Han er ikke i tvivl om, at det er en rekordfisk, han har sat fingrene i. Skrubben blev målt til 43,5 cm og slog derfor den tidligere foreningsrekord med 2,5 cm. Vi så også denne fisk. Hvis der er nogen, der ved, hvilken art det er, så smid endelig en kommentar på videoen. Mange tak for at I så med. Husk at følge foreningen på Facebook for at følge med i de opdateringer omkring hvad vi går og laver. På gensyn.